Jamen, skål. Skål. Nå, jeg kan allerede lugte. Og brænder lidt. Ja, det kommer. Det sparker langsomt ind. Okay. Okay, nu begynder det at stikke. Nu kommer det. Det var en god idé, det der. Det føles som om. Nu er det ret, jeg kan mærke det i ørerne nu. Nu kan jeg mærke det i øjnene. Tak. Det føles som om indersiden af min mund er væk nu. Den stikker. Det føles som om indersiden af min hals bliver... Det føles som om jeg synker et spyd hver gang. Hvor det stikker. Du er den der. Mor, havde du en magnum mere? Nej. Det hjælper. Tine, hvorfor gav du mig den? Jeg ryster helt. Du behøver ikke en habanero mere. Nu har jeg prøvet toppen. Halle. Det bliver jo væk for helvede. Det forsvinder ikke. Er du glad, Tina? Det her det er for dig. Og alle lærerne om skolen. Det her det går til julefrokosten. Så Jesper, er det her det stærkeste du har prøvet? Undskyld. Det kommer langsomt. Ligesom alt andet, men det her det... Det her det bliver... Hvad skal jeg med vand?
Selvfølgelig, så en hund ikke kommer til skade. Åh, Så er der også noget, de der til. det ved jeg, capsaicin kan ikke neutraliseres med vand. Det er fedtperler, det er derfor jeg har købt sødmælk. Er du stolt af mig nu? Det begynder at hjælpe. Tak. Må have en god aften.